Svære, at du skal sige det her 10 trin om, hvordan du bliver en god cyklist. Trin nummer 1. Husk altid at tjekke din cykel, før du kører. Måske tjekke et eller andet med lygte og refleks. Ja, så gør man noget lige der. Og lige der. Og der. Jeg håber sgu, det holder. Trin nummer 2, det her, det er trin nummer 2. Du skal altid huske din cykelhjelm, du kan dø af det. Nu er der noget mere cykler. Ja, lige huske en eller anden cykelbums. Yeah. Walla, jeg svæver. Husk at spænde den. Du kan dø af det, hvis ikke du gør. Wallah, svæver, det her det er trin nummer 3. Mit yndlingstrin. Husk altid, at du skal køre højre side af vejen. Wallah, jeg svæver, at du skal køre højre side af vejen, ikke venstre side af vejen. Det her det er trin nummer 4. Du må aldrig sms på en cykel. Du må aldrig sms på en cykel. Du kan dø af det. Trin nummer 5. Hold altid hånden ud, når du skal dreje. Hvad er det, når man skal dreje? Du skal række hånden ud. Jeg svæver. Trin nummer 6. Hold altid tilbage for hejtænder. Du skal altid holde tilbage for hejtænder. Det er vigtigt. Der kommer større af det, men det var vigtigt. Trin nummer 7. Du må aldrig være 2 på en cykel. Du må aldrig være 2 på en cykel. Du kan dø af det. Trin nummer 8. Du skal huske, at du skal altid holde øje med vejen. Trin nummer 9. Du må aldrig cykle med slikkepind i munden. Du kan dø af det. Du må ikke cykle med slikkepind i munden, hvis du falder. Du kan dø af det. Trin nummer 10. Selvom sikkerheden er i orden, så kan uheld altid ske. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Det er lidt det er fordi på min cykel, så gør det lidt som ingenting. Hej, jeg hedder Magnus, og det er mig, der har hjulpet cyklisten på vej. Og jeg hedder Asger, det er mig, der har lavet alle de 10 trin. Eller? Jeg er Tom, og jeg er cyklisten. Hej, jeg hedder Marco, og jeg præsenterede det hele. Og hej, jeg hedder Valdemar, og det er mig, der har filmet det hele.